Hej alle sammen. Lidt senere i dag skal der være giveaway på kanalen i Pet Simulator X. Og selvom at jeg har prøvet sådan at beskrive det i fællesskabstappen, og jeg har prøvet at lave en lille kort video med, hvordan man kan joine i den seneste Pet Simulator X-video, så tænkte jeg, at det kan aldrig skade lige at lave en video kun dedikeret til, hvordan du deltager i giveawayen. Og giveawayen er jo altså i dag klokken 15. Det starter klokken 15. Det er ikke en livestream. Jeg optager en video, som du så kan se på YouTube formentlig allerede i morgen eller på søndag. Det skal jeg lige finde ud af. Alt afhængig af, hvor meget materiale jeg har, så skal jeg se, om jeg kan gøre den klar til i morgen, eller så bliver det nok søndag. For ligesom at finde frem til stedet, hvor at du skal finde linket og joine giveawayen, så skal du ind på min kanal, Den Mandige El. Og du kan gøre det her på computer eller på telefon. Fordi der, hvor vi skal hen, det er, I kan se, der er nogle forskellige tabber hernede, tabs hernede. Og der er den, der hedder fællesskab. Den trykker du på. Og herinde i fællesskabstabben, der kan du se, jeg har lavet et post her, hvor der står giveaway af Pets Info. Der kan du trykke læs mere hernede. Og der har jeg prøvet at beskrive, hvordan det hele kommer til at foregå. Og ligesom bare for at fortælle, hvordan det kommer til at foregå, så er det jo altså i dag kl. 15, der er giveaway. Heroppe, der står link. Og der står, der postes et link her om fredagen, når vi går i gang. Det vil sige, der vil altså være en internetadresse her, som du skal trykke på for at komme ind på min VIP-server. Hvis du tjekker hernede under event, så kan du se, om vi er gået i gang. Lige nu står der, at vi er ikke i gang før fredag. Det vil sige, så snart vi går i gang, så ændrer jeg det her til at stå, så der står, at nu er vi i gang. Udover det, så tænker jeg, som jeg også har skrevet hernede i teksten, at man får et pet. Når man har fået et pet, så forlader man VIP-serveren. Og så kan det blive en andens tur. Og jeg har omkring 50 mythicals klar, så jeg tænker, at jeg giver op til 50 mythicals væk. Det betyder selvfølgelig, at alle ikke kan få et pet. Der er jo selvfølgelig nogen, som ikke kan i det tidsrum. Og måske er interessen langt større end 50 pets, hvilket jeg lidt forventer. Det vil sige, at det er jo først til mølle. Så de første 50, der kommer ind, de får altså en mythical. Og det er sådan, jeg har valgt at gøre det. Så kan det være, at vi gør det anderledes på et andet tidspunkt. Det må vi lige finde ud af. Men du skal i hvert fald holde øje med fællesskabstappen, for der kommer linket. Det er ikke sikkert, at det bliver præcis kl. 15, men sid klar kl. 15. Fordi lige så snart, at linket bliver postet, så kan man jo altså joine serveren, og så er det ind og få en gratis mythical. Jeg håber, at den her video ligesom har, hvad skal man sige, forklaret lidt bedre, hvordan det kommer til at foregå. Fordi selvom at jeg har prøvet at forklare det, så er der flere skrevet, hvor kommer linket hen, og hvordan får jeg linket og sådan noget. Og linket kommer altså ind i fællesskabstappen. Altså her, lige her, hvor der står parentes, postes her, fredag parentes. Det her bliver slettet, og så kommer der til at være et link, du skal trykke på lige her, som tager dig ind på min VIP-server. Men linket kommer jo altså først, når vi går i gang. I morgen, venner. Jeg håber på at se så mange af jer, og så vil jeg bare ønske held og lykke med at få et mythical pet. Og så ses vi jo i den næste video lige her på kanalen. Hej hej.